Why do you treat me so? Jeg tænker over spillerne her, fordi det er noget, der sidder på ryggraden. De tabeller, de simpelthen går efter. Men det kan godt være svært i starten. Han rammer altså tripleren, så skal han bare ramme en dobbelt 8. Det er meget, meget tæt på, at Jan Mølby, han tager føringen her. Ja, han kan ikke plukke endnu, Bristow. Så han får en chance mere, så nemlig Jan Mølby. Det vil altså være en kæmpe overraskelse, hvis Jan Mølby, han slår Eric Bristow. Han har muligheden, tæt på dobleren. Så skal han ramme dobbelt 4. Ja. Har endnu en chance. Ja, det er måske dem her, der lige kan gå ind og blive det afgørende. Ja, og komme ind og ramme de afgørende dobler. Det er dem, der afgør spillet. Nu får han 64 igen. Og så bullseye. Han er tæt på Bristow, og han får mulighed med. Mølby har chancen her igen, ja. Skal ramme en dobbelt 4. Så tager han altså føringen, danskeren. Det gør han! Helt overraskende start. Jan Mølby tager føringen. Fører 1-0 over Eric Bristow. Han er altså 5-dobbelt verdensmester. Og Jan Mølby, han er foran. 66 tilbage. De har efter en rød pulle for 16 tilbage. 40 tilbage. Så skal der en god score til her fra Mølby, så han lige kan presse. 60. Eric Iroquois 40. 46 tilbage. Ja. Og dobbelt 20 til Bristow. Bristow mulighed nu med for at udligne. Skal altså bruge den her dobbelt 20. Det var den side, og så i tredje forsøg, så er det lige. Og der får vi lige et eksempel på noget af det, han også gjorde, da han var på toppen tilbage i 80'erne. Skal bruge 155. Jan Mølby for at så lave den her kæmpe store overraskelse. 60. Eric Iroquois 134. Så står han på 95, så kan han lukke næste gang. På 2 pile. 44. Ja, han står på 90 Bristow. Det er meget godt det her for Jan Mølby. Sådan. Rammer en tripler her. Ja, dobbelt. Hvad så? Hvor er det tæt på. Det er millimeter fra, at Jan Mølby. Han gør det. Han gør det. Det er jo suverænt spillet. Det er helt fuldstændig fantastisk, det her. Jeg tror simpelthen ikke på det. Hvad sker der, Michael? Det er jo... Bristow. Ja, det er stærkt. Det er stærkt. Det er flot spillet. Altså, han bliver jo ikke til at skyde igennem nu, Mølby. Det er godt gået. Ja, du har en god lukning her. Så er det der frem med de der vikinghjelmer og Dannebro. Det skal der fejres, det her Jan Mølby, en fodboldspiller.